I dag skal vi have fest her på børnepsykiatrisk afdeling. Eller børnetossen, som vi også kalder den. Fordi i dag er det nemlig 35 år siden, at jeg blev indlagt her på børnepsykiatrisk afdeling. Midlertidigt. Så kommer overlægen og oversygeplejerskerne og alle psykologerne, og så skal vi have sodavand og flødeboller og lege. Bo, briller, klokken ringer 11, dommeren står overskyet lige klar. De er ellers fantastisk flinke her på børnepsykiatrisk afdeling. Jo, og jeg er her skam heller ikke, fordi jeg er tosset. Nej. Ja, fuldstændig normalt. Det er jo også fuldstændig det, overlægen han siger til mig hver dag på stuegangen. Så siger han til mig, min lille ven, hvor er det dog fantastisk, at du stadigvæk er så normal efter 35 år her på afdelingen. Så stryger han mig venligt over håret. Med årene er man blevet helt skaldet af alt det strygeri. Han gør det vel i den bedste mening. Nej, jeg er som bare indlagt her på børnetossen, indtil de finder ud af, om jeg skal bo hos min mor eller hos min far. De er nemlig blevet skilt for 35 år siden. Det hele det startede en aften, jeg husker det tydeligt nu. Min far og mor, ikke, de sagde noget om, at nu skulle de tale med mig om noget meget alvorligt. Gud, jeg blev helt svedt. Men for fanden, i den alder, der har man jo altid dårlig samvittighed over et eller andet, ikke? Måske så ville de snuppe mine lommepenge en uge eller to, eller også så ville de forbyde mig at gå til fodbold. Nå, så sagde de der ævligt lidt i det, og så pludselig så siger far, ja, vi kan jo lige så godt sige det, som det er. Far og mor skal skilles. Hold da kæft, hvor det lettede, mand. Nå, så det okay, jeg troede sgu, det var noget alvorligt. Så var det, de spurgte mig, om jeg helst ville bo hos den ene eller hos den anden, ikke? Nå, jeg er så selv ligeglad, så jeg kan egentlig meget godt lide jer begge to. Så noget må man aldrig sige. Det gør forældre helt forvirret. Især når de skal skilles. I den situation, der har forældre virkelig behov for tryghed og forståelse, ikke? Okay, så snupper jeg da mor, ikke? Det gør de fleste vel i den situation. Sådan noget må man aldrig sige. Jeg skulle se min far, Holger. Jeg har aldrig set den gamle så pisse sur. Okay, så snupper jeg far i stedet for. Det er der vel også flere penge i, ikke? Sådan noget må man aldrig sige. Du skulle se min mor, hun gik direkte i koma. Det blev en fantastisk aften. Tænk først, så trak far mig ud i køkkenet og lovede mig en ny cykel. Så stak mor med 100 kroner til et nyt kaninbrød. Og så fæs de rundt i stuen og banke løs på hinanden med 2 stegepander, ikke? Og stille og roligt prøvede jeg at forklare dem, altså ikke kunne være 2 steder på én gang, ikke? Så råbte de bare noget om mig. Sådan noget kan et barn overhovedet ikke overskue. Så lidt senere ringede naboerne selvfølgelig til politiet. Det var jo fornuftige mennesker, der godt kunne se, hvem var virkelig gal med de gamle. Og så næste morgen blev jeg indlagt her på børnetossen. Først 10 år, de var ret forvirrende, det var det sådan set. 2 gange var min sag for retten, men de kunne aldrig blive enige så længe, og så blev jeg sendt tilbage her til børnetossen. Nå, ja, så kan du også meget godt lide at være her. Der er sådan set ikke noget i vejen med det. Man vender sig til det. Gang imellem, så stak jeg af. Ja, sådan nærmest for at besøge de gamle og se, hvordan de udviklede sig i årene. Efterhånden så blev det altså ret trivielt at slæve dem rundt i zoologisk have. Hvad vi nu ellers skulle finde på for på et par timer til at gå, indtil jeg blev fundet og sendt tilbage her til børnetossen. Men jeg gjorde det bare for at holde humøret op hos dem. Men det er jo alt sammen noget, de har gjort for min skyld. Så mødte jeg Kirsten. Hun var også indlagt her på børnetossen, men i modsætning til mig, så var hun rigtig tosset, for hendes forældre, de var nemlig aldrig blevet skilt. En dag så spurgte Kirsten, om vi skulle gifte os, ikke? Hun synes ligesom, det var på tide, at jeg flyttede hjemmefra og fandt mit eget, ikke? Så sagde jeg, er du rigtig klog, Kirsten? Jeg kan sgu da ikke flytte hjem, før jeg flyttede hjem igen. Jeg kan da ikke flytte hjemmefra, før jeg flytter hjem igen. Vi må da vente til sagen er blevet afgjort. Det er det mindste, jeg skylder mine forældre, ikke? Så snuppede hun Benny i stedet for.
Men han har også altid været så røvforkælet, for hans forældre, de har nemlig aldrig været gift. For 3 år siden, der døde min mor. Og det mente dommeren jo nok skulle kunne hjælpe lidt på sagen. Men så her for sidste år, der røg min far på plejehjem. Nu er der gået koks i maskineriet igen. For ude på hans plejehjem, der siger de, at folk til nød kan komme rammende med deres undulater, men deres røgne unger gider de fandme med at noget med at gøre. Jeg er sådan set meget godt tilfreds med at være her på børnetossen. Man vender sig til det med årene. Så er det jo kun midlertidigt.